Lad os få skudt løbet i gang. Vi tæller ned fra 3, 2, 1. Nu! Sikke en start fra dem begge to. Det ser ud til, at Magnus Knudsen på hans badboy har lagt sig i front. Men lad os nu se, hvad der sker, når Peter Hvidt han først kommer op i det højre gear. De runder sving 1 her, og Magnus nærmer sig allerede sving 2. Der kommer han ind her, hvor bliver Peter Hvidt af. Han kommer først der, men nu har han vist fundet de højere gear. Ja, nu kommer han. Peter Hvidt, han kommer. Det bliver meget spændende her til sidst. Men det bliver Magnus Knudsen med vind i håret. Krydser han målstregen først. Og hvor kommer Peter Hvidt? Peter Hvidt, hvor kommer du? Der kommer Peter Hvidt. Jens noget så elegante traktor. Og hvad sker der her? Det er jubelscene. Det er en jubelscene, vi er gang i her. Sikkert en jubelscene. Og hvad med andenpladsen? Jamen, der er ikke noget at sige til, at man er skuffet over sådan en fesen andenplads. Puha, hvor må du skamme dig, Peter Hvidt.